Hej Åben Kirke. Velkommen til den her udgave af Fra Stue til Stue. Endnu en gang fra et af de mange hyggelige rum her på min arbejdsplads. Det er der, der er mest ro. Det kan være, at du har det anderledes, end jeg har det. I søndags talte jeg under titlen Giv mig det. Som det jo tit er med så mange ting i vores liv, så var jeg blevet inspireret af en god ven, jeg har fået mig. En, jeg har mødt i et tværkirkeligt projekt, der hedder Gitte, som i en samling, vi havde, delte fortællingen om det, vi kender som bespisningsunderet. En af de her historier, som faktisk er med i alle fire evangelier i beretningen om Jesu liv og virke, som vi finder i skriften. Den, jeg har læst op fra Matthæus 14, og I kan selv læse den fra vers 13 og frem efter. En ret klassisk fortælling, som jo handler om det her lille søndagsskolebillede. Du kan næsten allerede forestille dig det med den her lille dreng, der kommer med sin lille madpakke og giver den til Jesus og siger, den må du gerne få. En historie, jeg har hørt massevis af gange, men Gitte fik alligevel betonet nogle ting, da hun delte, som fik mig til at tænke videre og tænke videre, og så blev det til den prædiken, som jeg holdt i søndags. Der er sådan tre takeaways, eller sådan tre pointer, jeg synes var i hvert fald for mig interessante lige at tænke på i forbindelse med fortællingen. Det handler jo først om Jesus, der har behov for at være lidt alene. Han har lige fået nys om, eller besked om, at Johannes Døberen er blevet henrettet, og han har brug for at behandle sin sorg, eller på en eller anden måde komme igennem den nyhed, og har måske bare brug for at komme ud og bede eller være for sig selv. Men han er en populær mand, ham Jesus, så han bliver fuldt efter af folk, og de følger ham rundt der langs bredden i det, han forsøger at sejle til et øde sted. Og når han dukker op, ja, så er mennesker der jo igen. Og opstår der jo hele den her situation, hvor at disciplerne og ham jo så skal finde ud af, hvad gør vi nu? Klokken er blevet mange, folk har været her lang tid. Skal vi sende dem hjem, så de kan nå at købe noget og spise, eller skal vi byde dem på aftensmad? Disciplerne, de synes, de skal gøre det første, og til deres store skuffelse, så vælger Jesus det sidste. Og en af de ting, som jeg synes er ret interessant i fortællingen, er den her idé om, at løsningen på deres problem er jo faktisk til stede, inden problemet opstår. Mange, mange, mange timer før, at situationen opstår, hvor de mangler mad til de her mennesker, så står der en dreng et eller andet sted i et køkken sikkert, og ser sin mor smøre en madpakke til ham. Det kan godt være, hun ikke smører den som sådan, men hun lægger i hvert fald de her fem brød og to fisk ned i en lille pakke, en lille bylt, han kunne tage med sig ud til dagens gøremål. Vi ved ikke, hvorfor drengen er med endt sammen med de andre, og Jesus, det kan være, at han er bare fuldt med. Det kan være, at han har hørt, at Jesus var der og ville opleve det. Og det kan være, at han bare havde en dag med eventyr, og vidste, at han skulle være hjemme, når solen gik ned, så at han ikke kom for sent. Men afsted kommer han i hvert fald, og han har jo egentlig løsningen på sig. Det ved han ikke selv, det ved disciplerne heller ikke. Det kan være, at Jesus vidste, det ved vi jo ikke. Men der er ikke rigtig nogen, der har opdaget, at tilsyneladende så er løsningen lige midt iblandt dem. Så opstår problemet. Jesus, hvad gør vi? Disciplerne siger, kan du ikke sende dem hjem, Jesus? Nu har de været her længe, det bliver noget bøvl, vi skal til at give dem aftensmad og sådan noget. Og Jesus siger, det behøver I ikke. I kan da bare give dem noget at spise. Og så siger disciplerne, jamen vi har kun fem brød og to fisk, og hvis du læser Johannes evangeliets beretning, så siger de, vi har den her lille dreng, som har fem brød og to fisk. Hvad er det til så mange mennesker? Og Jesus kigger på dem i vers 18 og siger, jamen, så giv mig det. Giv mig det, du har. Den anden pointe, jeg synes var ret interessant, er lige præcis det her. Jesus, der kigger på os med kærlige øjne og siger, okay, nu er vi endt i den her situation. Jamen, hvad har du? Hvad har I, som kunne være en løsning, eller som kunne bruges, eller som kunne være til glæde og til gavn for andre? Men inden I bruger det, så giv mig det. Så får han det i hænderne, læser vi i vers 19 der i Matthæus, og han velsigner det. Og så kommer den sidste pointe. Hvad gør han så? Ja, så giver han det tilbage til disciplerne, og så deler de det ud. Jeg har nogle gange sådan lidt sjov ud af at prøve at forestille mig, hvordan det har været på det tidspunkt. De står der, menneskene er sultne, de har ikke rigtig lyst til at sende dem hjem, eller det vil de gerne, men de synes jo også, det er måske lidt uhøfligt.
Så de tænker, kan Jesus ikke gøre det? Han er trods alt ham, du ved. Det er Jesus. Så folk ville lytte efter, hvis han sagde, nu kære venner, nu skal I gå hjem, og så kan I komme ud igen i morgen, så tager vi en prædiken mere. Det vil Jesus ikke. Så siger han sidst, men I kan da bare løse det. Nej, det kan de jo ikke. De kan jo ikke løse problemet. Så de siger, vi har det her. Og han siger, okay, så giv det til mig. Så velsigner han det, og de fem brød og to fisk, som disciplene giver Jesus, ja, hvad ligner de, når de får dem tilbage? Ja, de ligner stadig fem brød og to fisk. Det er jo ikke sådan, nå, så blev det til en masse kurve, eller til en pølsevogn, der åbner nede på hjørnet, eller hvad det nu kan være. Det, de giver ham, det ligner til forveksling det, som de får tilbage. Men der er jo lige en forskel. For det, der er sket nu, det er, at Jesus har velsignet det. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud, når du forestiller det, men jeg ser disciplene stå med de her brød, og begynder at dele dem ud, og pludselig opdager de, at jo mere jeg, altså hver gang jeg giver et stykke, så er det som om, så kommer der et stykke mere i hænderne på mig, og deler ud til mennesker, og siger her, og til dig, og til dig, og fisk. Det må have været en fuldstændig fantastisk oplevelse. Til sidst er der endda 12 kurve til overs, så det også kan blive til velsignelse for nogen på et andet tidspunkt. Historien er for mig en fantastisk fortælling om, at Jesus kan bruge det, jeg har. Han kan tage alle mine sorger, mine glæder, min smerte. Det kan han velsigne og give mig mod til at være i. Han kan også tage alle mine gaver og mine talenter. Han kan tage det, jeg har, som er løsningen på problemet, eller det bedste, jeg kan finde for. Og så kan han velsigne det. Og selv de gange, hvor jeg ikke har løsningen på problemet, jamen så er det da nok alligevel. Så er der en af mine medmennesker, en af de andre, eller en, som jeg kender, som i sig bærer løsningen. Og når det, de har, bliver velsignet af Jesus, ja, så bliver det til løsningen, ikke bare for mig måske, men for flere tusind mennesker. Og det er min opmuntring til jer. Se, hvad du har i dit liv. Tro på, at Jesus kan velsigne det. Og tro på, når du får det tilbage i hænderne, også selvom det bare ligner det samme, du havde før, at så kan det noget, fordi Jesus har velsignet det. Det håber jeg bliver en rigtig spændende snak for jer. Jeg har skrevet nogle spørgsmål, som I kan slutte af med. Og så vil jeg som altid opmuntre jer til at bede sammen, være åbne med hinanden, bede for det, som er til stor glæde, men også have mod til at dele de ting, hvor I har brug for, at de andre kan blive med i udfordringer, smerte eller sorg, som på anden vis jo rammer os alle sammen. Håber I får en rigtig god aften. Gud velsigne jer, og så kan I se spørgsmålene nu her.